det være der? Wow. Girl. Hello? Hey, what grade are you guys in? 9. What? What? We're in college. Okay. That's the lie. The one on the left is fat. The one on the right, okay, the one with the iPhone. You honestly look. You look like. No. What's that girl? What's the main character from The Wizard of Oz? Det er fra en tegnefilm. Yeah, whatever the girl's name. The girl's name. It's like Sally or some shit. Okay. And who's that? You think I'm ugly, don't you? Am I ugly? No. Yes, I am. I hate my life. I gotta go. You look like an alien. You look like an alien. He was ugly. Yeah. Dick! Powerpuff-pigerne. Okay. Også det. Siger vi den næste. Powerpuff-pigerne for the win. Ja. Powerpuff-pigerne for the win! Jeg ligner åbenbart en eller anden pige fra en film. Hvilket absolut ikke giver nogen mening. Hello? Han kan ikke snakke. Boss, boss, baba, boss. Ups. Mm-hmm. Shake that ass for me. Shake that ass for me. Har du ikke set den hund, der sidder sådan? Hvordan jeg optager du lige? Hold nu op, mand. You like a Powerpuff pig? Shake Oh, yeah. that ass for me. Yeah, that yeah, ass for me. yeah. You like a Powerpuff pig? Yeah. You like a Powerpuff girl? Yeah. Laura. Rude girls. Mhm. Men det så betyder. Piger. At vi er åben. Wow, prøv lige at zoome ind. Ja, den er sådan lidt spastisk, den knap. Oh, no. Oh, yo. We can you go? Det øjeblik, hvor man Næste bliver i gang. tvivl om ens øjenfarve. Næste. Nej, vent lige lidt. Han var lækker. Ja, næste. Øv! One Direction sang nu. Næste gang, der er en, der kommer, ikke? One Vent lige, Direction det der, sang. det lignede Donovan. Det var pinligt. Hvad for en skal vi synge? Okay, på 3. Wow. Nej, vent lige lidt. Den der. Du, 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 Du. Powerpuff-pigerne! Where are you from? No. Nej, prøv lige. Kom med din video. Nu. Nej. Smukt. Smukt. You can't Okay. go for your asshole. You gonna roast my dick, yeah. Better run, Forrest. And you go run for You it. better run, Forrest. Run, Forrest. Pisse i den flash. Rar. Vi sætter den her på næste gang. No. Hvorfor går du ikke bare ind på mine sange i stedet for? Har du så noget I am a gummibær?
Nej. Sådan ikke du. Hello? Their album in stores on November 13th with lots of music, videos, and extras. Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, Çok gummy, sabah. funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, breathing, cabin, singing gummy bear. Oh, yeah, gummy, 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 gummy bear. Oh, das ist geil. Gummy bear. Absolut nicht jetzt nicht. What's up? Denmark, you? Okay. Han var høj. Høj, siger jeg dig. I am so high. Laura er fuld. Igen. Jeg er ikke fuld. What the hell? Hvad? Rasmus Klum. Hej folkens, mit navn er Kristoffer, og i dag der vil jeg gerne synge en sang, som der hedder Ikke som de andre piger. Danish Mode. Så jeg vil virkelig få. Nej, vi skal høre noget ordentligt. Hvad er det, du hører? Er det en sang, jeg har? Mm. Nej, vel? Rasmus Klum. Hvorfor gider Tusindben ikke komme? Fordi du selv skal synge den. Tusindben, Tusindben. Han ligner Jesus. Jesus Christ! Jeg har filmet i 8 minutter. Ups. Numsen bar.